Baggrunden for, at vi har startet vores såkaldte fremtidsbutik her i museet, det er, at FUR har fået 6 millioner kroner til en områdefornyelse og til udarbejdelse af en helhedsplan. Og vi har valgt at gribe den her proces lidt anderledes an, end man normalt gør. Normalvis så kan man sige, så vil der have været nogle konsulenter inde, og man vil holde nogle borgermøder og indsamle nogle ting via brainstorms. Vi har prøvet at gøre det lidt anderledes, hvor vi som i kommunen får et lidt bredere indblik i, hvad er det for nogle ting, der betyder noget for jer her, FUR-borger her på FUR. Og det har vi gjort ved at stille en forskellige række spørgsmål. Vi har lavet det, så vi har, man kan kalde det åbent hus. I første omgang så har vi halvanden uge her i november, og så får vi en periode i januar. Og det bliver ikke helt de samme spørgsmål, der er i de to perioder. I første periode her, der prøver vi at indsamle, man kan sige, input og historier og viden om, hvad det betyder noget for jer på FUR. Og i næste runde, der bliver det sådan mere handlingsorienteret. Hvad er det så, I gerne vil have lavet? Men et af eksemplerne, det kunne jo være for eksempel det her, vi har et kort, hvor at spørgsmålet hedder, hvilket sted på FUR betyder mest for dig, og hvorfor? Og så er det meningen, at man pinpointer et sted her og skriver egentlig, jamen, hvad er det for, hvorfor er det, at det her sted betyder noget? Og efterhånden, som der kommer flere folk ind og besvarer det her, så viser det sig jo sådan et billede af, måske er der nogle historier, som vi ikke kender til. Måske er det lærer i, jeg vil sige, der kommer herind noget nyt om nogle af de her steder. Og dels så får vi jo i hvert fald et meget godt blik over, hvad er det for nogle steder, vi skal fokusere på, passe på osv. De 6 millioner, der er bevilget til områdefornyelsen, det er det tætteste, man kommer på en papkasse med penge, jeg lige vil sige, man kan få. Det er en blanding af statslige og kommunale midler. Og processen i det her er, at efter at vi har kørt de her to runder, så vil der være en masse idéer til, hvad der skal laves på FUR. Og der bliver det så FUR-borgerne, der i nogle arbejdsgrupper skal prioritere og udvælge de idéer, som man vil arbejde videre med. Og når de er udvalgt på baggrund af det, så laver vi en helhedsplan, og den skal så godkendes politisk, og i den styrelse, der har bevilget pengene. Men så regner vi faktisk med, at vi i løbet af forsommeren, lige efter sommerferien, kan gå i gang med at realisere de her forskellige ting. Og de 6 millioner kroner skal være brugt inden for 5 år, men helhedsplanen den kører over 10. Og det er jo typisk fordi, at man kan sige, at der er mange projekter, der vil opstå idéer undervejs. Der vil være nogle ting, som der kan være projekter, der udvikler sig. Der kan være projekter, som ikke ligger inden for områdefornyelsen, men ligger i helhedsplanen, hvor der så skal søges ekstern finansiering. Så der er en erfaring med, at 5 år er i virkeligheden, selvom det godt kan synes som lang tid, så er det for lidt til at få alt i hus. Og erfaringen er, at de her, når man har områdefornyelsesprojekter, så kan man snilt gange det her beløb, man starter ud med 3, fordi at erfaringen er, at det lykkes at fundraise rigtig mange penge i ekstern finansiering til forskellige projekter. Og så meget, altså det duer jo ikke, fordi nej, du ved, alt det der cement for eksempel, og hvor kommer alt sandet fra, eller sådan noget, ikke? Ja, med på sådan en fælles gruppe. Ja, tør for sand, hvor mærkeligt den lyder, ikke? Jo, fordi du... En anden ting, der er lidt sjov, som vi har oplevet med den her proces, det er, at i takt med, at der bliver skrevet flere og flere ting, en ting er, at det er en mulighed for at komme af med sin egen input, men man bliver faktisk også meget klogere på, hvad er det egentlig, at ens medborgere de egentlig har lyst til, og hvad er det for nogle interesser. Og umiddelbart, så kan man godt tænke, jamen det ved vi godt i forvejen, men der vil alligevel være nogle ting, hvor man sådan tænker, det var da faktisk en god idé. Så det er jo dels en måde at komme af med nogle idéer, men egentlig også at få noget inspiration. Så vi klart anbefale, at I kigger forbi. Det er faktisk, jeg bestemmer, at vi har penge til brug. Ja, og det er bare for sjov skyld, så er asfalt. Det er en anden ting. Asfalt, det er vel lige